Så down bad. Jeg gik op på mit forældres soveværelse. Fandt min mors brugte trusser. Og gune til dem. Men hey, det er okay. For jeg smed dem til vask efter. Og de var allerede brugt det jo. Så det er jo bare genbrug. Men hvor mener du det er okay? Altså vi snakker om hun havde påbrugt det. Ja, jeg påbrugte. Ja, lige du ved, sådan helt frisk brugte-agtigt, du ved. Forstår du? Jeg må om. Du er muligvis den største trussel, jeg nogensinde har haft op i det her call. Det mener jeg seriøst. Så det aldrig nogensinde har med. Okay, kommer jeg op i dig næste gang. Vel lige, så du tænk du på din mor imens? Det ved jeg ikke. Det kunne godt være 50-50. Nogle gange ja, fordi det... Nogle gange så har du gjort det flere gange. Oh my god, chat. Vi har en psykopat.